Jeg hedder Jesper, og jeg vil gerne præsentere min hovedopgave, og jeg vil lige starte med at dele min skærm. Min hovedopgave er en konsulentrapport omhandlende EUDR. Jeg vil starte med at gennemgå baggrunden for rapporten, lidt omkring problemformulering og formål. Så vil vi kigge ind i metoder og den anvendte teori, diskutere analyserne fra rapporten, svare på problemformuleringen og komme med de anbefalinger, som rapporten angiver. Baggrunden for rapporten er, at EU per 1. januar vil indføre en ny forordning kaldet EUDR, som er European Union Deforestation Regulation. Formålet med forordningen er at reducere den globale afskovning af regnskov. Virkemåden er at lave importbegrænsninger på 7 udvalgte varegrupper, som primært frembringes på arealer, hvor der tidligere har stået regnskov. Måden at gøre det på er at lave krav til dokumentation og satellitovervågning for at sikre sig, at de her produkter, inklusive soja, ikke er blevet dyrket på områder, hvor der tidligere har været regnskov. Konteksten for opgaven er Hammel Protein. Det er en dansk baseret producent af foderprodukter til primært smågrise, og de er alle sojabaserede. Hammel Protein producerer på fabrikken i Danmark produkter, der bliver afsat både inden for EU, men også uden for EU på de globale eksportmarkeder. Det betyder, at Hammel bliver omfattet af EUDR-reglerne, både på det, der skal afsættes inden for EU, men også det, der skal afsættes uden for EU. 75% af de direkte produktionsomkostninger for Hammel, de kommer fra soja, og Hammel har en stigende eksportandel af varer ud af EU. Hammel er, som resten af branchen, bekymret over de mulige konsekvenser af EUDR-forordningen. Den omfattende dokumentation kan afskære dele af de forsyningskæder, der leverer ind til Europa i dag, hvilket betyder, at der kan komme færre varer ind, og det kan være med til at skubbe priserne opad. Samtidig vil de store dokumentationskrav også kunne påføre ekstra omkostninger, som også kan være med til at skubbe prisen opad, og det kan lave en skæv konkurrence for virksomheder som Hammel. Problemformuleringen er, om jeg gennem dialogbaserede interviews med brancheaktører kan få bekræftet en hypotese om, at implementeringen af EUDR-forordningen eller lignende forordninger vil påvirke prisdannelsen på sojabønner i EU. Og formålet med rapporten, det er dels at kortlægge problemformuleringen, men jo også at se, hvad er det så for nogle anbefalinger, Hammel kunne kigge ind i for at imødekomme både fordele og ulemper ved EUDR. De her anbefalinger er ikke gennemarbejdede anbefalinger med detaljerede implementeringsplaner. Det er anbefalinger, underbyggede anbefalinger for retninger, man skal kigge ind i, og dermed allokere ekstra tid til at belyse og analysere. Metoden, der er anvendt, er analysedel. Jeg har startet med at kigge på en intern analyse af Hammel Protein. Hvad er det for en virksomhed? Hvad er det for nogle betingelser, de arbejder under? Hvad er det for nogle produkter, markeder og den slags ting? Så har jeg brugt Pestel til at lave en omverdensanalyse. Hvad er det for en verden, de arbejder i? Hvad er det for nogle politiske strømninger, lovmæssige krav, miljømæssige tiltag, der ligger inden for branchen? Porter's Five Forces er brugt til at kigge ind i konkurrencekraften. Hvad er det for nogle markedsaktører? Hvad er det for en branche? Hvad er det for nogle rammebetingelser? Og så har jeg kigget ind i selve sojamarkedet. Hvad er det for en branche? Hvor stor en andel udgør EU? Hvad er det for nogle mekanismer, der er med til at skabe soja og det marked, vi kender i dag? De 4 analyser giver en form for baseline. Det er den verden, Hammel agerer i dag. Så har jeg kigget ind i selve forordningen. Hvad er det for noget, forordningen vil påføre markedet? Og så har jeg haft en række dybdegående interviews med markedsaktører for at få deres tolkning af forordningen. Hvad ser de, forordningen vil medføre af både fordele og ulemper? Deres input og analyse af forordningen giver en ny baseline, og den skal så holdes op mod de fordele og ulemper, Hammel har i dag som virksomhed og som en del af en større forsyningskæde, kan man sige.
Slutlig vil jeg kunne besvare forskningsspørgsmål, men også give en række anbefalinger til, hvordan Hamvel kan drage nytte af EUDR og eventuelt adressere de udfordringer, EUDR kan være med til at give. På den interne analyse viser det sig, at Hamvel har et unikt produkt baseret på soja, som er et homogen og pristransparent råvare. Hamvel er et kendt brand i deres marked inden for svineproduktion, og så har de et relativt snævert afsætningssegment, fordi de kun er inde på smågrise. Deres afhængighed af soja er stor. Den eksterne analyse viser også, at der er et stort potentiale inden for andre segmenter af svinebranchen. De politiske intentioner er klar til stede for yderligere stramninger af landbrugets rammebetingelser. Det er både i EU, men også inden for dansk lovgivning. Og så viser det sig, at EU's andel af det globale sojamarked er relativt begrænset, hvilket også kunne betyde, at EUDR-forordningen ikke kommer til at ændre det globale sojamarked, men mere vil dele det globale sojamarked i to. Analysen af EUDR har vist sig, at EUDR er første reform i en større reformpakke kaldt EU Green Deal, som overordnet set sigter mod en klimaneutralitet for EU i 2050, og her spiller landbruget en vigtig rolle. Alle de interviewede respondenter forventer højere priser på soja, dels grundet produktionsomkostninger og dels grundet administrationsomkostninger. Samtidig er der også respondenter, der påpeger, at EUDR-forordningen kan være med til at give en mere fair konkurrence inden for EU, da alle kommer til at arbejde under samme rammebetingelser. Tilbage til problemformuleringen, om jeg gennem dialogbaserede interviews med brancheaktører kan få bekræftet min hypotese om, at implementeringen af EUDR-forordningen eller lignende forordninger vil påvirke prisdannelsen i EU. Og det korte svar er klart ja. Samtlige respondenter forventer, at prisen vil blive påvirket i opadgående grad. Analyserne har også vist, at der vil være en øget omkostning i de direkte produktionsomkostninger, dels grundet segregering ikke længere er muligt, men også fordi, at selve dokumentation i eksempelvis Sydamerika vil blive dyrere i forbindelse med EUDR. Inden for EU's grænser vil prisen også stige, eller omkostningen i hvert fald, da der vil være et øget dokumentationskrav og et øget registreringskrav. Kigger vi på anbefalingerne, har jeg fundet 3 anbefalinger, som jeg mener, at Hamvel skal gå videre med. Den første anbefaling bunder i de øgede omkostninger grundet EUDR. Det giver reduceret konkurrenceevne på eksportmarkederne, men det åbner også op for et større potentiale inde i EU. Så ved at fokusere mere på afsætning inden for EU, tabellen herunder viser lidt omkring det samlede foderindtag på forskellige stadier for gris og for slagtesvin, og det segment Hamvel der i dag er smågrisene, og der er et samlet foderindtag på 16 kilo i den periode, hvor Hamvel har et vindue. Slagtesvin har et samlet indtag på 147 kilo, dels fordi perioden er længere, men jo også fordi dyret er betydeligt større. Og kigger man ind i segmentet for søer, som jo er de grise, der skal fare eller føde smågrisene, er foderindtaget op på næsten 3.000 kilo. Dels er perioden markant længere, og dels er foderindtaget betydeligt større. Der er med andre ord et stort potentiale ved at udvide sit fokus. Man kan bruge sin eksisterende platform, og man kan bruge sit eksisterende brand til at komme ind på nye markeder inden for det eksisterende segment. En anden anbefaling går ind for produktudviklingen. Kigger man i EU Green Deal, så er der et fokus på øget brug af lokalt dyrkede råvarer, hvis man skal nå klimaneutralitet i 2050. 80% af Hamvels omsætning i dag kommer fra et produkt, der blev introduceret, da virksomheden blev grundlagt for 30 år siden, og det kunne indikere, at man har haft et manglende fokus på innovation. Udvikling af nye produkter baseret på de eksisterende sojaråvarer er en forudsætning for at kan komme ind på markedet for slagtesvin og søer, så det skal klart være et fokusområde.
Skal vi kigge på nye, mere regionalt dyrkede råvarer som lupiner, som hestebønner, som ærter, jamen så kræver det innovation, både i produkt, men jo også i proces. Og for at det kan lade sig gøre, skal der kigges ind i organisationsudvikling. Så en sammentænkning af produkt, proces og organisationsudvikling vil klart være en anbefaling fremadrettet. Den sidste anbefaling er på den lidt længere bane og fokuserer på virksomhedens profil. Den øgede fokus på bæredygtighed og grøn omstilling vil diktere nye måder at tænke på fra politisk hold. Samtidig viser analyserne også, at der er en manglende efterspørgsel blandt forbrugerne, og samarbejde med detailleddet er en nøgle til at komme ind på de her markeder. Så en grønnere profil for at kunne differentiere sig i markedet, indgå i strategiske alliancer og værdikædesamarbejder med udvalgte landbrug, slagterier og detailkæder, for på den måde at få indsigt i, hvad er det for nogle strømninger, der kommer til at præge branchen fremadrettet, men jo også for selv at kunne være med til at påvirke den vej, som markedet skal. Og så kan man også indgå som foderdelen af et profileret og brandet produkt til eksportmarkederne. Så i stedet for, som i dag, at eksportere fodret direkte på markedet, kunne man fremadrettet eksportere eller sælge sit foder ind til et produktion, der så efterfølgende afsætter færdigvarerne, som vi har med sortfodsgrise eksempelvis, eller som Antoniusgrisen kunne blive på fremtiden. Det var mine 3 anbefalinger, og dermed afslutning af gennemgangen på hovedopgaven. Tak.